right! Take me home!
like Susan Tye. The monsters they are waiting, waiting for me to die. Remember the attack. And I was not with you. I thought you were in the back. And we will rise against them. I'll never be a scum. But I can't expect to see you make home. Because you feel the ocean. Because you feel the sun. The creep was feeling till everything is gone. The monsters they are coming. I wish I could them fly. The monsters they are waiting, waiting for me to die. Goddamn misery! You're the timidor of this pillar trash! But they are not my hill vultures! Word it goes down.
The sky to fall. We'll be right back.
truth. I want back my innocence. Give me back what's been taken. I want back my innocence. Come on, come on, take me back. Så får I lige et punknummer, som hedder... Hvad fanden hedder det, man? Break You! Det er punk, man. Stop!
Never trust drugs.
Satan! Life fucking sucks when it got cancer in the brain! Thank you.
Ja, og det næste stykke, det hedder Roma Syntese. Det var, fordi jeg opholdt mig i Rom, selvfølgelig, sidste år, en hel måned. Det var et bjerg at komme op på for mig i mit liv. Det var skønt, og det var fantastisk. Den første aften kom der ned til det skandinaviske hus lige uden for Trastevere, som er sådan den lokale pisserende, fyldt med turister, men også skønt at være i på mange tidspunkter af dagen. Og lige der var det tusmørk, og jeg havde afleveret en bagage, kunne sætte mig ned på en udendørs restaurant, sådan lidt dryppende regn, og få en bresaola med et glas hvidvin og en kop kaffe og en grappa, og så tænkte jeg bare, fuck mig, jeg har en hel måned foran mig på den her måde. Det var too bad to be good, om man så må sige. Så det her værk, det var, jeg satte mig for at lave et lydværk, mens jeg var dernede. Og det gåede, som det gåede. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, andet end at jeg tog den beslutning at lave en struktur, som er baseret på floden, der løber ned igennem Rom, som hedder Tiberen. Og så valgte jeg, hvor jeg skulle starte, og så er der cirka 27 broer hele vejen ned. Og hver gang sådan det er sådan nogenlunde, bare et eller andet tidsstruktur, ikke? Men der er nogle steder, hvor der er længere mellem broerne, end hvor der er andre steder. Og broerne er markeret ved, at jeg lavede en kortslutning på jackstick ind i min preamp, så det er bare sådan, det er en bro. Så det næste, fra en bro til en bro, det er så, hvad der sker. Og der er der nogle optagelser af sporvogne og forskellige rum, og en hel del jams fra mit værelse. Okay, god fornøjelse.
Thank you.
Ændre nogle værdier. Jeg ved ikke, om den rigtig laver lyden så meget af.